Godmorgen og velkommen. Så er der startet en ny dag. Den er altså kun 8:30. Med mit vækkeur, det ringer ikke endnu. Så men det er fint nok. Lad os slå vækkeuret fra her. Det er fint nok, jeg bare kommer op indeni. Det er jo ikke tidligt før 9, jeg er jo ikke sådan tidligt. Jeg skal altså ikke op klokken 6 eller 7 om morgenen. Ikke som mit liv er nu. Så bliver dagen altså alt for lang. Specielt hvis det er vinter og sådan noget. Stå op en vintermorgen klokken 6-7 morgen, og der buller det mørkt. Det er ikke særlig sjovt. Men kan selvfølgelig godt gå tidligt op, når det er sommer, hvis man skulle noget. Hvis man skulle noget i dag fredag, hvis man skulle ind til København og gå rundt. Måske nok tidligere op nu, ellers kommer jeg jo alt for sent afsted, så er jeg jo nærmest klokken 10. Hvis man først står op klokken 8:30 eller sådan noget, så klokken er nærmest 10:30 inden med København, så er det sent. Men jeg tror også, at butikkerne først åbner klokken 10 inde på strøget eller sådan noget. De åbner altså først 9:30. Så nogle butikker, de åbner altså ikke klokken 9 om morgenen, tror jeg. Og indkøbscenter og sådan noget, det ved jeg ikke. Jeg har ikke shoppet i mange år. Det finder vi ud af engang. Lad os starte med at få noget luft og lys ind. Lad os få noget luft og lys ind. Start med det. Der er altså rigtig mange 100.000 mennesker, også millioner mennesker, som har et liv som mig, hvor der faktisk ikke sker noget sådan specielt spændende, hvor man bare sådan står op, og så må man selv finde ud af at lave et eller andet her. Det er sådan nemlig det, der er sådan lidt pointen også i mit video, at selvom ens liv ikke er så fantastisk godt, jamen, så kan man altså godt fortsætte til at leve, og man kan lave et eller andet, man godt kan lide. Man kan spille computerspil, se tv, eller læse bøger, eller hvad man har lyst til. Man kan selvfølgelig også gå ud og fiske. Man kan så ned og fiske i Furesøen. Jeg fisker jo ikke og sådan noget. Det kunne man jo godt. Der er nogen, der godt kan lide at gå ud med en fiskestang, som så synes jeg, at de skal gøre det. Kan de gå ud hver dag og pakke en task og stå og fiske i Københavns Havn? Altså, det gider jeg altså ikke at gøre. Jeg er ikke sådan selv specielt vild med fisk. Hvorfor jeg overhovedet skal stå med sådan en åndssvær fiskestang og stå og fisk? Hvorfor jeg skal gøre det? Det ved jeg ikke. Det interesserer mig ikke, så derfor det gør jeg ikke det. Jeg laver noget andet noget. Så det må jo folk så bare acceptere. Jeg løbetræner jo ikke lige nu, så jeg løber det, men det kan man også gøre. Man kan også løbe hver anden dag. Men jeg kan begynde at løbetræne også. Det er der også nogle mennesker, der gør, så begynder de bare at løbe og løbe og løbe. Så går det helt over i den anden kryb, så er det sådan nærmest, at de løber en maraton hver anden dag. Ja. Det er der også nogle ældre, sådan lidt ældre mennesker mellem 40 og 60, som på en eller anden måde, så begynder de bare at løbe. Og løb og løb og løb hele tiden. Og så løb maratonløb og går helt amok. Så skal de løbe 100 maratonløb, så er der ikke noget, og 100 km skal de løbe og sådan noget. Og så de ikke engang specielt, så er de ikke engang trænet hele deres liv, så begynder de bare på et tidspunkt af deres liv, fordi de har depressioner eller sådan noget, de har ikke noget at lave. Så når de depressioner og sådan noget, så bliver det bare løb. Løb deres depression væk og sådan noget. Yes, det er bare svaret til, at jeg bare går helt amok og bare begynder at cykle, cykle, cykle. Skal vi cykle derude af? Vi cykler, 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 cykler. Åh, vi skal bare cykle, cykle, cykle. Så man signer der. Det er ikke sådan, det gider jeg ikke at cykle.
Jeg skal også have det rart. Det I gør, I kan begynde at løbe til I signer. Så vil jeg ligge her og hygge mig og køre mere på truck-simulator. Jeg har ikke cyklet, jeg har ikke løbetrænet så rigtig. Jo, det gjorde jeg, da jeg var helt ung. Der er jo mellem 20 og 25 år, der løbetræner jeg faktisk. Jeg har arbejdet på idrætshøjskole. Jeg kunne sagtens løbe 10 km der. Det gjorde jeg også. Jeg har været på idrætshøjskole, og jeg havde også idræt på højt niveau på HF-studie. Jeg havde også idræt på sejlerhøjskole, også en idrætshøjskole. Jeg har gået på idrætshøjskole på Fyn som 25-årig. På et sejlerlinje. Så og der begyndte jeg at ryge for meget og drikke øl og sådan noget. Men jeg kunne skamme også løb som 25-årig. Det har jeg jo nok kunnet gøre helt til jeg var 30 år, men så tog jeg op meget på i vægt, ja. Det er det, jeg har begyndt at lave nogle videoer, der hedder mit vægttab nu. Ja, det var i omkring 2002, der var jeg næsten lidt under 100 kilo. Yes, man kan læse videre på det her pockethæfter. Det gør vi ikke nu. Jeg kan køre noget American Truck Simulator. Jeg skal kigge på det der spil, er der en sim, det tror jeg, jeg vil gøre. Men først skal jeg lige vågne op nu. Jeg skal lave den der engelske video. Nej, jeg kunne gå en tur. Det kunne jeg. Jeg kan godt gå en tur på ned mod Furesøen og så tilbage igen. Jamen, så har jeg gået 4-5 km. Det kunne jeg gøre. Det burde jeg gøre. Men jeg mangler noget. Jeg mangler noget sports t-shirt. I noget sortet, jeg har ikke fået fat på det nu. Jeg skal bare have to og sådan nogle, vi kan få for 200 kroner stykket. Jeg har bare ikke fået dem købt. De sveder helt vildt meget, når jeg går og sådan noget. Det der cykeltøj, jeg har nu, som ligger et eller andet sted her. Det cykeltøj, jeg har nu, det kan jeg ikke passe. Jeg tror, den kryber helt op på maven af mig der. Men så kan jeg tage min træningsjakke, jeg ikke kan passe, kan jeg tage ud over. Så jeg har sådan et svedproblem nu, at min bommels t-shirt, de vil blive våde og sved. Yes. Men kan I have en god fredag, god weekend. Jeg var lige videre, jeg skal lige vågne op og sådan noget.